So what am I say? Anyway, Millie there, the fat kitty them there. That's me. Yeah, man, I saw you going on. Yo. Skal vi bare, hvad tager det? Skal vi da brainstorme eller hvad? Eller skal vi være hurtigt skrivende? Laver I den, ikke? Så tager jeg tid. Jeg har nemlig uge på. Hvad er tid? Så vi laver bare Skal vi lave med tid? Skal vi sige, ja, jeg skal ikke lave en på tid. Sådan, vi siger 1 minut. Fint. Vi prøver. Er du klar? Er du klar? Sig du? Og... 20 sekunder igen. Hey, Der sprøjter det jo. hey, kig en trøje. Jeg kan ikke se din trøje. Fuck, hvor nederen. Du er blevet sprøjtet på brystet. Motherfucker, man kan ikke stå Du har fået en pøl, Niklas. Du har fået en pøl, Niklas. Det er fucked up, man. Motherfucker. Færdig. Hvad skal vi vælge? Vi kan ikke tage alle sammen nu. Skal vi ikke sige, at vi alle sammen tager og streger en ud, som vi ikke gider have med? Okay. Jo. Jeg starter på den. Jeg starter. Jeg tager den her væk. Det var da godt nok værdigt. Hvad står der? Jeg tager en herovre. Fuck. Nej, der står puha. Disco, det er ikke en god ting. Hvorfor ikke diskotek? Nej. Diskotek. Nej, fordi det bliver svært, fordi det er en servicevirksomhed, og så kommer der flere regler. Vandpibe og sundhed, den holder altså ved. Den holder ikke. Men sundhed er meget godt. Kameramand, dame. Ja, ved du hvad, vi tager lige over her. Skal du få lov til at strege en ud, Michelle? Okay. Tøj til at på. Tøj? Så lad mig lige tage en. Okay. Der står stadig sundhed og fast food. Nu er I godt nok ikke helt... Jeg tager barn. Barn ryger på mig, min side. Barn ryger? Hvad med dig, Charlie? Her. Så har jeg allerede streget min ud. Så står der non-fast food. Så tager jeg... Jeg vil gerne lige sige, at du streger mit bar ud, men jeg vil altså ikke hellere have en bar, end jeg vil have café. Så må du strege ned, jo. Så må I gå på kompromis. Vi må skændes som de her to. Hvad med Vi har begge to skrevet salat. Hvad med I lige slår hovederne sammen? Der står salatbar i forvejen, ikke? Hvad med I lige to den så? Salat står der også derovre. Det er bare lidt kedeligt kun at lave salatbar. Ja, der står også sandwich. Vi kan også lave sandwich. Økologisk sandwich. Det vil være en smart idé. Og sundhed. Ved du hvad vi gør? Vi laver... Og så laver vi også nogle smoothies, nogle gode sunde smoothies. Økologisk frugt. Præcis. Det er simpelthen genialt, ja. Ja, hvad? Det forstår jeg ikke. Ikke det, vi gør? Vi laver en sandwichbar, med, hvor vi også har smoothies som drikker, og vi har også noget salatbar. Og alt skal være økologisk. Det er, Så økologi, det er jo ikke så mange, der spiser økologi. Det er da ligeglade, hvad det er for noget. det er nærmest moderne her. Man kan ikke spise økologi. Nej, altså økologiske varer, så... Ja, men det er et meget eksklusivt marked her. Jeg læste i hvert fald i BT, at det var rigtig eksplosivt. Fordi da man så i 2003, så var det bare blevet helt eksplosivt Det er i rigtigt. 2011. Det læste jeg faktisk godt. Det var mig, der havde taget så det sammen. Var det? Ja, jeg tror Var det det. det? Så I siger altså, at der er flere mennesker, der begynder at spise Ja, det er ligesom ting? blevet moderne. Endda inden for ungdommen. Det er, Præcis. der er der også Sådan, blevet. især unge forældre, du ved, de går meget op i sådan noget, at børn får økologisk mad og så videre. Men hvad så med, hvad med specielt? Altså, vi har jo kun 200.000. Er det nok til... Vi skal bare have en lille Det bar. er ikke. Ja, vi har læst på lektion. En lille sandwichbar. Hvad skal det så hedde? Vi kan, hvad kan vi kalde den? Juice, eller så kan vi kalde den, hvad kan vi kalde Jeg den? kan ikke kalde den Joey, den Joey. Nej, jeg kan ikke kalde den for mig. Jeg sagde, der var noget, der hed det. Så vi kunne kalde det en sandwich, sandwich in the smoothie. Jeg ved det. Men det er økologisk råvarer. Så kan vi, så ved jeg ikke. Skal vi have noget med... Økologi-sandwichen eller et eller andet Jeg sandwich. kalder den øbar. Ja, det er også rigtigt. Ikke bare... Hvorfor Jeg tror folk, vi er fra enhedslisten Fordi det eller er et eller andet. I økobar, det lyder så... Hvis folk er fra enhedslisten, så... Ja, øbar, enhedslistens bar. Ja. Ja, Som om de nogensinde ville få den godkendt. Ja, det er også. Men hvorfor skal den hedde øbar? Det lyder så ungt, det lyder sådan lidt mere sådan... Det er frisk. Ja, frisk. Ja, det skal nok blive rigtig godt, det skal. Lad os gå i gang. Skal vi gå i gang nu? Skal vi gå i gang? Travlt, tror jeg. Anyway, Millie. Øjenbrynene. Ja, men jeg sidder bare lige og læser lidt, og det er faktisk det, hvad dagen går ud på i dag. Jeg skal bare læse så meget som muligt, og jeg har skrevet en masse. Mia har ikke det, så jeg skal bare få så meget information så samlet, og så i morgen knokler vi på, når Mia kommer tilbage. Yeah, man, I saw you going on. Yo. My ladies. Hey, Miss Fatty Fatty, you a murder. Millie love it the way you twist and a turn up. Hotter than lava, my girl, you a burn up. A nice a girl you be never ever heard of. Hey, Miss Fatty Fatty, you a murder. Millie love it the way you twist and a turn. Ja, i dag der skal vi lige have styr på vores opstilling af rapporten og så videre, og se hvilken TV vi mangler. Så vi går lige til den her. Det er lidt forskelligt frem og tilbage. Anyway, Millie there. Hvad så, hvor langt er I nået? Relativt langt. Penge, men kun se på den ene side.
So what am I say?